Nu skal I høre. Jeg har en plan. Jeg har ikke bare en almindelig plan. Jeg har en køreplan. Min plan er nemlig nøje tilpasset statsbanernes interne tjenestlige køreplan. Og jeg må sige, det har været meget tilfredsstillende. Der er ingen steder, hvor alt er så nøje gennemtænkt som hos statsbanerne. Alt går på klokkeslæt. Alt er timet og tilrettelagt. Det er en stor fornøjelse. Se, der kommer for eksempel 37.45. Klokken er nu 14.34. Det er præcist på minuttet. Det kører ad spor 12. Det passerer sporskifte 2.42 og fortsætter ad spor 24. Læg mærke til, hvor smukt signalerne skifter, og det hele passer sammen. Om der kan ske det smart. Sig så, kom i gang. Ja, jeg skal lige. Tror du nu, du kan? Kom så. Kom. Nej, ikke den vej. Nå, sådan. Hvad vej så? Den anden vej. Det var dog mærkværdigt. Der er en gris med en godsvogn på vej ind og spor 12. Det har vi da ikke fået noget signal om. Det er nok en af de unge trafikelever. Gud. De kan jo hverken tænke fra næse til mund. Gud. Hurtigt, Kjeld. Sig mig, hvad er det der? Kalder du det en lastbil? Ja, den er sgu god nok, ikke? Og styrtøj og bremser det hele. Den er indregistreret. Hvor herre bevares. Hvad med mig? Ja, spring! Ja. Nej! Alle store dog er du dog den... Så! Held! Altså, ikke gang for fanden! Det er umuligt. Det vil jeg sgu nok sige. Du har nær slået os ihjel. Det er umuligt. Jeg har lært det hele udenad. Det passer ikke med køreplanen. Nej, men så er det, vi laver køreplaner om. Hvad? Ja, de kan sgu da ikke køre efter den samme køreplan hele tiden. Selvfølgelig. Ja, torsk. Hvad? Bekræftet, idiot! Ja, når du selv siger det. Selvfølgelig sommerkøreplanen. Hvad? Den træder i kraft i dag, så er der ikke noget, der passer mere. Nå, jamen hvad kan vi så? Så er der kun én ting at gøre. Vent her.
bravo, bravo, bravissimo. Bravo, bravissimo, bravo, bravissimo, bravo.